Flash up A, contact. Down up all. Hop, dog. Temple dog. Fem ind. Venstre, venstre. Nice, Henry. Fuck, hvor du har. Bedre. På det, smukt. Ja! Fuck, hvor er det vanvittigt. Fuck, det studsnæs. Fuck, lad os. En mere. Nice, en mat. Det lyder som om de måske to rampe. A main og mid. Hvor er der en En af rampe? dem. Nå, mid er main og mid. Max en rampe. Ja, pakke her på en eller anden måde. Men igen, den skal så ikke sæben, ikke? Ja, det er det. Bare øve på den her. Hvor er det ikke? Hvor fat? Så monster. Måske ude. Ja. Ja, jeg er ude. Skud to. En mere. Vi skal nok. Nej, det må du ikke. Temple. Svinger. Svinger donut. Ja, hvor fucking god er det, hvad er det der? Ej. Det var langere. Senior. Oh my god. Han kan cross under mit crosser her. Ja. Okay. Alright. Det skal vi have. Det er godt. Godt spray flaske. Nice flaske. Stille op den der. Gør bare tunden der. Jeg har bare flash klar. Det var mine. Jeg venter den her. Den ikke laver Mongo bliver godt. Wait, jeg tager med garage. Han er ikke godt. Godt. Kom Godt spillet her. Jeg står og kigger på hvem der ser Randy. Og så siger Randy, han er ikke på den. Hvad så nu? Jeg har fortjent et glas mælk. Glas mælk. Vil du have et glas vand? Vil du have et glas vand? Hvad er det? Kender I ikke den sang? Petro News, man. Oh my god. Hvad er det? Petro News. Jeg aner ikke, hvad det er. Skulle vi på en ny antipistol? Ja, kom.